Columbus opdagede Vestindien i 1492. Danskerne fandt Vestindien i 1672 og opkaldte Dansk Vestindien. De 3 øer i Dansk Vestindien hedder Sankt Thomas, Sankt Croix og Sankt Jen. I dag er det kun turister, der tager til øerne for at holde ferie. De dansk-vestindiske øer blev i 1917 købt af USA for $25 millioner. Det var så vores lille korte film.